Fortæl mig, når du er i position Raptor. Hvad skal jeg sige? Hey, der, nej, der kommer en Land Rover, der kommer en Land Rover! Okay, gem dig, gem dig, gem dig for helvede. Shit! Hvor? Fra? Kan du se en anden hobby? Hold nu kæft. Nord, sydøst eller vest? Jeg har ikke noget kompas. Åh, spasser. Kig over til en anden hobby. Er han oppe i en hobby? Er det dig, der er oppe i en hobby nu? Ja, ja, det er mig. Han kommer hernede over bakken. Okay. Jeg kan godt høre ham. Vi tager ham som gissel, hvis han kun er en. Skal jeg skyde? Jeg er i gang. Jeg kan skyde nu. Get the fuck down, man! Der døde ikke nogen. Combat lock. For the win. Ej, han ligger der. Døde han? Dude. Nej, han combat locket. Nej, det gør han ikke. It's not okay to have such a big place. Au, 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 shit. Ja, væk fra eksplosionen. Ja, jeg kan ikke høre noget. You're done, bro. Fuck, det var godt, jeg opdagede ham, mand. And your base is gonna be destroyed by... Okay, nu bliver vi nødt til at løje, om der kommer nogle nye ind. Slå, der er lavet på en ny på vejen. Ja. Nej, det var ham, der lige døde. Godt så. Gå i gang med at lægge lortet nu. Ja. Ej, jeg skal lige til position også. Det her, det er jeg godt. Det bliver det fedeste nogensinde. Fuck, det var godt, jeg opdagede det, mand. Ja. Prøv at tænke, hvis jeg ikke opdagede det. Hvor er han klam. Han havde hentet fandme en ny bil også. Du siger bare til, når du er klar. Tre... jeg skal lige have painkillers. Der er en ny på vejen. Okay. Affyr! Nu! Det er det nye beat. Oh! Yeah! Reloading. Prøv at stille. Bare for at være sikker for, at der ikke kommer nogen. Okay, bare skal videre. Go! Det lyder bare godt, det beat her. Wow! Wow! Dude! Jeg tror bare, at der er en mere hyggelig. Den er også sprunget. Hey, der står en hyge herovre også, hvor skal jeg dræbe den? Så skal jeg nakke den hyge, der står lidt væk. Det er fucking godt der. Fuck, det er sjovt. Ødelæg, skal jeg det slå? Ødelæg hele lortet. Nej, ikke den hyge, der står helt derude. Den har jeg parkeret derude. Alt er ødelagt. Jeg tager pick up. Reloading. Det er hvad der sker, hvis man har sådan en stor base, og ikke deler med andre. Men jeg tror snart, vi skal væk. For der er en ny på vejen. Get the fuck away! Ah! Hent til de to store choppers. Shit. I love explosions! Yeah! Ej, nej, vi har glemt at dræbe en Land Rover storm bagved. Ej, har vi? Ja. Tror du ikke, den er ødelagt? Nej. Der går en chopper! Ja, der går. Chopper incoming! Go to the woods! Ah! Shoot at it! Jeg har en dårlig sniper. You are not welcome in my base. Jeg ramte ham! Wow. Oh, shit! Der er en grad! Get the fuck away! Hey dude, kom ind i en chopper herover. Vi plukker dem. De skal fandme ikke slippe godt frem. Jamen jeg er ikke derovre endnu. Så kom derovre! Jeg er på vej! De er vendt om! Nej! Jeg prøver at shoppe på dem. Get the fuck down, Zumbo. De lander fucking. Gør de? Det gør de ikke vel. Jeg kan ikke se dem på grund af alt det røg. Fuck, det er massiv udlæggelse der. This is the Chernobyl police. Get down or you will get shot. Hvor er det griner det her. Vi spammer til at holde stille. Er dig der skyder? Ej, det er det fandme ikke, det er dem. Og vi chopper nu. Åh, den er, jeg har glemt den her russer, den er så fucking ringe til at skyde. Gem dig. Ja. De er henne og kigge på de choppers, der er herovre nu, hvor jeg er i. Jeg håber ikke, de skyder på mig. Jeg tror ikke, de ved, jeg er. Jeg tror ikke, de ved, hvor jeg er.
Ja, der er en mere på vejen, slå. Wow. Hold. Wow. Jeg tror måske, de har fundet mig. Ah, de plukker mig vejret! Oh, man, man kan bare se, han vente den der. Motherfucker! Oh. Det her, det er fandme DayZ! Fuck, det er fedt! Kæmpe kamp, man! Surrender or die, bitches! Ah! Dude, giv mig noget backup, mand. Han kan ikke bare have fokus på mig hele tiden. Kom nu. Jeg kan ikke se. Jeg ryster alt for meget. De skyder lige efter før mig. Før efter mig. Ryster for meget. Tag dig sammen. Det. Ah! Fuck, jeg var tæt på at ramme pilonen. Så kom dog i gang. Piloten, han er idiot. Han holder. Hvem holder stille sådan der? Hey, hvor blev pilonen af? Vi skal lige holde øje, om der kommer flere. Jeg er ude af skud. Jeg har noget i min backpack, håber jeg. Det har jeg også. Hey, flyver de ikke væk? De giver op! Ja, mand! Kom nu, vi skal afsted. Kom nu, hen til den sorte. Hen til den sorte. Vi skal op efter dem. De skal fandme ikke have den chopper der. Hen efter dem, kom så. Fuck, det er fedt. Det er sygt der, mand. Ej, de har ikke udlagt den her chopper, har de? Ej, de har totalt smadret engine på den her. Fuck! Fuck, de har smadret hyvin. Hvad med russeren? Jeg tror, russeren har det okay. Ja, det er smadret hyvin. Det kan godt være. Jeg kan stadig høre dem. Jeg tror, en af dem er ved at bandage nu. Jeg tror, de er ramt. Ja, jamen, jeg ramte nemlig piloten. Go! Den er fucking rød engine, den her. Okay, men slår jeg ramte piloten. Okay, så er det det. Så tag den i højre side. Det skal du kunne. Kom så. Hvad med nu? Jeg er ude nu. Jeg kan nu. Wow! Kom så. Hvad? Hvorfor er du ikke inden? Jeg er inden, Okay. Vi står den er totalt ødelagt, den her. Cannot fuck. Ladies and gentlemen. We never give up. Hahaha, det er fedt. Hvor er det henne? Nu skal vi bare finde dem. Sig til, hvis du hører dem. Du har vel din radar? Der! Jeg kan se dem! Der er noget lige dernede. Ja! Så fejer du bare. Kom! Åh, det er svært, når du... Ja, de skyder også på os. De kan ikke skyde så højt her. Fyr for helvede! Fyr! Fuck, de irriterende med vejr, sådan noget der. Ja, kom der. Nu holder vi stille. Så fyrer du. Fyr for helvede. Ja, out of ammo! Ej, så jeg vender. Kom så, Raptor! Så var der. Jeg skyder bare. Hey, jeg fik en! Oh! Fuck, hvor nice. Vent lige, prøv at lade være med at spille flere skud. Jeg har flere skud. Nej, det er løgn. Hvad gør vi? Tilbage. Nej, jeg smider dig af heroppe på bakken her. Og så... Han flyver. Jeg har ikke flere skud, slow. Hvad gør vi? Bare helvede, mand. Hvad gør vi? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved det fandme da heller ikke. Skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan tage en chopper nu? Er den Huey der? Er den ødelagt? Nej, der er ikke nede ved homien. Slå væk! Granatkaster. Ikke rammer os. Jeg så en kravle der. Fuck, de er mange så. Okay, jeg hopper ud her. Slå, skal jeg det? Nej. Jeg smed op et højere sted. Fuck, mand. Det her er godt. Fuck den base der. Der er fandme mange, der står bag. Hold da. Jamen, de har lige kommet bag os. De vil kunne se, hvis jeg smider dig af. Jeg har ikke meget fuel at flyve på. Nej, kan jeg godt se. Men vi er hurtigere end den der chopper. Du siger til, når jeg skal eject. Nej, men du skal ikke eject. Fordi ham der er den anden i chopperen, der bag os. Han vil se det. Okay, så gør det nu. Så gør det nu. Nu. Ud. Hej. Det var lidt dumt sted, tror jeg. Det er lige meget. Du dør ikke. Kom. Han er ude efter mig stadigvæk. Er han? Ja, jamen, han tager genveje for lige at indhente mig. Men jeg kan ikke rigtig se, hvad det er, han vil.
Ja, så tager jeg ham ned over i bilen. Sikker på, du så en eller anden? Fuck, man. Ja, jeg så ham kravle ned, så lige pludselig gik han ind, så kunne jeg se en op i turret. Fuck, hvor sygt. Ham den anden, der er godt. Ja? Han stopper ved den base der. Så jeg tror, han vil have en op i turretet. Så jeg stoppede han? Ja, han holder autohubber op langt op i luften. 500 meter over jorden. Han synker. Hvad skal jeg gøre? Måske skulle du bare flyve ned i ham, når der. Og ned så i ham? Nej, han henter ind nu. Fuck, hvor irriterende. Wow, hvad laver? Jeg kan se ham der. Prøv at se, om du kan skyde ham, når han er, når han er på vej ind i chopperen. Jeg kan bare se ham. Jeg kan se piloten. Jamen, du skal bare skyde så. Ah, nu kan jeg ikke ramme ham, tror jeg. Hvad nu bevæger han så? Okay, jeg styrer dig ned i lortet. Er du sikker? Ja. Enten så vinder vi, eller så vinder ingen. Ah, vent, han lander nu. Okay, det er jo. Du skal vente til, han lander. Ej! Nej, slå. Ejecter du inden? Ej, slå. Min propel, den ramte lige et træ. Slå, han er ude. Jeg er i sikkerhed. Ja, jeg ved ikke lige, hvad han laver. Der er ikke sket noget. Jeg har det hele, jeg er i topform. Ej, hvor irriterende, jeg ramte lige træet med nederen, han er Gilgar, han løber rundt. Det er fordi, jeg fortrød lige, at jeg skulle til at styrte ned i dem. Slå, de er to. Ja, du fik en. Fik jeg en? Ja, der løber en. De starter hele en. Shit. Han kravler rundt over hele en. Jeg kan se, om han kravler rundt over. Jeg prøver at se, om jeg kan komme op. Nej, vent. Jeg tror faktisk, han er live, han er over hele en nu. Ja, men jeg har ikke fået nogen, det er det, jeg siger. Jeg ramte slet ikke over ved dem. Det var sådan, jeg ville styrte ned i dem, så fortrød jeg. Og så prøvede jeg at hæve, men så var det lidt for sent. Og så ramte jeg lige toppen af propellen med... Jeg kan... De løber to derovre. Hvorhen løber de? Jeg er dernede. Lige ved Helien. Ja, de modtaget. Ligger over mod trukkene. Modtaget. Han bandager, og ham den anden, han sidder i sin backpack. Jeg kan se en. De er begge to der. Står de der begge to ved hinanden? Ja. De løber over til ham i. Tror jeg. Fik du ham? Ja, fik en. Så. Hvis ikke han er død af det der, så ved jeg fandme ikke. Der er en der er død, men der er en han kravler. Ja, jeg kan også se ham. Ja. Så jeg har manglet penge, ellers det er derfor jeg ikke rammer. Shit. Jeg kommer til dig på. Den der snappet, den der lort har jeg lige fundet ud af. Jeg fik den anden. Sådan. Don't you mess with me, oh yeah. Oh no. Åh, hvor godt.